Hej Nick, jeg vil gerne bevise for tretrinsreglen, og det første bevis, det er, hvor vi har funktionen f(x) er lige med x i anden, som er differentiabel med funktionen f mærke x er lige med 2x. Det vil jeg gerne illustrere ved at tegne en graf. Og da den er i anden, ved vi, det er en andengrads polynomie, som går i punktet 0,0. Derfor vil den se sådan her ud. Her vil vi gerne tegne 2 punkter. Og det ene punkt i x hedder x0. Og det andet punkt i x hedder x0 plus h. I y hedder den fx0, og det andet punkt hedder fx0 plus h. Og her har vi altså forskellen, som vi kalder delta for x, forskellen på x, som er lige med h, og det skal vi huske, og forskellen, altså delta y her. Denne her graf her, den har en, den har en sekant, som er en ret linje, der går igennem begge mine punkter. Dermed kommer den til at se nogenlunde sådan her ud. Det er lidt skæv, men ja, det skulle være en ret linje igennem begge punkter, som er vores sekant. Den beviser vi med differenskvotienten, som er sekantens hældning, i trin nummer 1 i vores tretrinsregel. Den lyder på, at sekantens hældning er i et bestemt tilfælde fx0 plus h, som er vores ene y-værdi, minus fx0, som er vores anden y-værdi. Det vil sige forskellen på vores 2 y-værdier. Det dividerer vi så med forskellen på x, som jeg har fundet ud af er h. Delta x. Nu vil vi gerne skrive vores egen funktion ind, som er x i anden. Det vil sige, at vi har sekantens hældning er lige med, og så vores egen, som er nu bliver til x0 plus h i anden minus x0 i anden, divideret med h. Det her vil vi egentlig bare gerne have reduceret til noget mere overskueligt, og det gør vi i trin 2, hvor vi kan starte med at bruge en kvadratsætning, som lyder på, at startparentes, a plus b i anden er det samme som a i anden plus b i anden plus 2ab. Og det kan vi egentlig bare skrive op i vores eget tilfælde. Det vil sige, at vi har vores a, som i vores tilfælde er x0 i anden, plus b, som er h i vores tilfælde i anden, plus 2ab, som så vil sige 2x0h, og minus x0 i anden. Det dividerer vi igen med h. Og her kan vi så se, at vi har plus x 0 i anden og x minus x0 i anden. Det vil sige, at de går ud med hinanden, så vi tilbage har x i anden plus 2x0h. Vi dividerer igen med h. Og der kan vi se, at vi nu har fået 2 led. Det vil sige, at vi nu kan bruge en ny sætning, som lyder på, at hvis for eksempel h indgår i begge led, så kan vi sætte det foran en parentes. Det vil sige, at i et andet tilfælde, at hvis a gange b
b plus a gange c. Der har vi a, som indgår i begge led. Vi sætter a foran en parentes og skrive b plus c ind i. Så dermed kan vi nu skrive h, det er det, der indgår begge steder, foran parentesen, og så skrive h plus 2x0. Og dividere det med h igen. Så kan vi nu se, at h'erne går ud med hinanden, da vi har dem både i nævner og tæller. Det vil sige, at vi tilbage har h plus 2x0. Og det er så det færdige reducerede udtryk, så nu kan vi begynde at lade h gå mod 0, som er i vores trin nummer 3, vi gør det. Det gør man ved grænseværdien, som er lim h mod 0. Og så skriver vores differenskvotient ind, som vi har reduceret herovre. H plus 2x0 er lige med. Og nu skal vi så kigge på ledene igen, og der kan vi se igen, at der er 2 led. Vi har h, og vi har 2x0. Og h, det går naturligvis, det første led her, det går naturligvis mod 0, og derfor skriver vi bare 0. Og da h ikke indgår herover i andet led, så har h ikke nogen indflydelse, og derfor skriver vi bare ledet ind, så det vil sige plus 2x0. Og så kan vi også lige skrive et lille gangetegn, der vi nu ganger. Og det er lige med 0 plus 2 gange x0, det er 2x0. Det vil sige, at jeg nu har bevist, at differenskvotienten af funktionen x0, det vil sige, at tangentens ligning går igennem punktet x0, er lige med f-mærke x0 er lige med 2x0. Okay, så det næste jeg vil lave er, at en lineær funktion fx er lige med ax plus b er differentiabel med den afledte funktion f-mærke x er lige med a. Og her vil vi gerne opskrive eller tegne en lineær funktion. Det er jo bare en ret linje, som har 2 punkter i x. Det hedder første punkt x0, og andet punkt x0 plus h. Og i y hedder vores første punkt fx0, og det andet hedder fx0 plus h. Og her har vi igen forskellen, som vi kalder for delta x, så vi har forskellen på x. Punkten her kalder vi også for h, og vi har forskellen, altså delta y, forskellen på y herovre. Det kan vi så skrive i vores differenskvotient, altså sekantens hældning. Og vi laver ikke nogen sekant, da det er en lineær funktion. Men vi skal stadig opskrive det her. A, s, sekantens hældning, er lige med fx0 plus h. Da vi tager den største y-punkt og tager forskellen ved at skrive fx0, altså vores andet y-punkt. Og vi dividerer det så med forskellen på x, delta x, som er lige med h, som vi har sagt. Dermed delta y heroppe, og delta x her. Nu vil vi gerne indsætte vores egen funktion i de 2 punkter. Det vil sige, at vi kommer til at stå a, sekantens hældning er lige med a, og så x0 plus h plus b, der står plus b,
og minuser det med a x0 plus b. Ja, og det dividerer vi så også med h. Og nu vil vi gerne have det reduceret til et mere overskueligt brøk, og, eller noget mere overskueligt. Og det gør vi jo i trin 2 i tretrinsreglen. Og for at reducere, så vil vi gerne ophæve vores parenteser. Og det gør vi ved at gange ind i parenteserne. Så vi siger a gange x, som bliver ax0. Ja, a gange x0. Og plus a gange h, som så er ah, plus b minus ax0 minus b. Så dividerer vi igen her. Og nu kan vi egentlig bare begynde at reducere, da ax0 går ud med ax0, og b går ud med b. Så vi tilbage har ah divideret med h. Og der har vi jo igen en regel om, at hvis vi har h her både i nævner og tæller, så kan de så også gå ud med hinanden, så vi tilbage har a. Og nu vil vi gerne lade h gå mod 0, og det gør vi i trin nummer 3 ved at tage grænseværdien og skrive h mod 0 af a. Og der kan vi se, at h ikke indgår i vores differenskvotient, og derfor har den ikke nogen indflydelse, så den er bare a. Og dermed har så, da vi ikke har nogen begrænsninger på, hvad x0 er, så har vi bevist, at vores afledte funktion fx0 er lige med a. Så til sidst vil jeg gerne bevise, at en konstant funktion fx er lige med k, hvor k er et reelt tal, er differentiabel med den afledte funktion f mærke x er lige med 0. Der kan jeg først illustrere denne her konstante funktion. Og en konstant funktion er faktisk bare en vandret linje, hvor den ikke har nogen hældning. Denne her funktion har 2 punkter. Igen, ja. Det ene punkt i x er x0, og det andet punkt i x er x0 plus h. Og så har vi igen vores y, men de er så på samme. Der, som er x0, fx0 og fx0 plus h. Og her har vi så forskellen på x, altså delta x, som er lige med h, eller ja, samme som h. Og her har vi forskellen på y. Ja, nu kan vi egentlig bare opskrive vores differenskvotient. Det gør vi i trin 1. Og i trin 2 plejer vi jo at reducere det, men det kan vi faktisk have på samme trin her, så vi tager faktisk både trin 1 og 2. Så ja, jeg opskriver først differenskvotienten til kantens hældning her, er lige med fx0 plus h minus fx0. Altså forskellen på y heroppe og forskellen på x hernede, som er delta y divideret med delta x. Ja. Nu vil vi gerne have indsat vores funktion i de 2 punkter. Og da k er et reelt tal, og vi ikke har nogen x, så bliver det egentlig bare til k. Og igen bliver det bare til k i vores anden y-koordinat.
dividerer vi med h. Og når vi minuser k med k, som er to tal, altså vi minuser de samme tal med hinanden, vil det jo altid bare give 0 divideret med h. Og det er jo ligesom herovre, vi har samme hældning, så vi kan ikke minuse dem med hinanden. Eller ja, den har ikke nogen hældning, undskyld. Og det er lige med 0, da vi ikke kan dividere noget med, altså, undskyld, ja. Hvis man dividerer 0 med noget, så bliver det altid bare 0. Nu kan vi så tage vores differenskvotient og lade den gå mod, altså lade h gå mod 0 i trin nummer 3, hvor vi tager grænseværdien, som er lige h mod 0, og tager vores differenskvotient, som også er 0. Dermed bliver det bare 0. Og da vi ikke har nogen begrænsninger for, hvad x0 er, har vi så vist, at vores f-mærke, altså vores afledte funktion f-mærke x0, også bare er lige med 0.